Du er bare så dygtig, du Aske. Lad os se, det er okay. Ja, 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 ja. Ja. Nej. Ja, ja. Ja, der er en, der ikke er helt rigtig. Der er to over i minusrækken. En ud af så mange. Prøv lige at se, om jeg kan regne den igen. Fra 9 op til 14. Så flot. Det var flot, Luca. I disse coronatider, der laver du bare hjemmematematik, ikke, Luca? Mm. Det er så sejt.